Velkommen til tip nummer 2 på Radiospot. Mit navn er Carsten Agerbæk. I dag der kunne jeg godt tænke mig at tale lidt om mængden af ord i Radiospot. Altså, hvor meget kan man nå at sige på 10, 20, 30 sekunder, hvor meget man nu har til rådighed? I USA er det jo helt almindeligt, at Radiospot er 60 sekunder. Et minut lange, altså. Til gengæld så taler man så hurtigt som overhovedet muligt for at få mest muligt med ud af de dyrebare sekunder, man jo har betalt mange penge for hos den rare radiokonsulent. Men det er jo ikke nødvendigvis altid en god idé. Man kan sammenligne det lidt med en annonce på denne her størrelse. Men med denne her mængde af tekst. Nej vel. I Danmark, på de lokale stationer i hvert fald, er langt de fleste radiospots omkring 15 sekunder. Måske fordi det passer bedst ind i de der budgetter, der er i de lokale virksomheder derude, eller det passer ind i de der produkter, som radioerne jo går ud med på årsaftaler med mere. Det vil jeg ikke komme ind på, det er ganske fint, der er ikke noget i vejen med det. Men uanset hvor mange sekunder vi har til rådighed, så kan for mange informationer eller for mange ord, de kan simpelthen spolere den oplevelse for kunden. Det vil sige, at lytteren får sådan set ikke noget ud af det, og så får kunden jo sådan set heller ikke noget ud af det. Og I skal putte det ind i et radiospot, eller en blog, hvor der har været 10 radiospot, så bliver der altså ret mange ord, når vi er færdige i den anden ende. Jeg oplever som produktion ofte, at konsulenterne selv har skrevet tekster sammen med kunden, ude ved kunden, og man er blevet enige om, at vi skal have sagt det og det og det og det og det. Men desværre, så rammer det ikke altid det antal sekunder, der så er bestilt. Det oplever jeg så, når jeg får teksten speaket af en speaker, så skal jeg til at presse citronen, jeg skal så til at prøve at få det til ned på 20 sekunder. Det betyder, at enten skal jeg få den time stretch, som det hedder, få dem til at snakke hurtigere, eller også skal jeg sakse i teksten, og så skal jeg jo tilbage til kunden. Eller også, som det ofte ender med, jamen så bliver spottet 25 sekunder, og så giver radioen sådan set 5 sekunder væk gratis. Ja. Det går nogle gange galt, fordi kunden og konsulenten sidder derude og prøver at læse teksten op. Og det kan sagtens være der på 15 sekunder, når de nu læser det op og kigger på sekundviseren på uret op på væggen. Men når speakeren kommer i studiet, så taler han lidt langsommere, han taler tydeligt, han artikulerer mere, han taler speakersprog osv. osv., osv. for at vi alle sammen kan forstå, hvad det er, han siger, og så bliver det altså noget langsommere. Vi har brug for en nøgle, som vi kan hive frem, når vi sidder ude ved kunden og skal diskutere, hvor meget kan der være på 15 sekunder, hvor meget kan der være af de informationer, han vil gerne have med i den tekst, vi nu skal til at skrive. Som tommelfingerregel, der plejer jeg gerne at sige, at der kan være 25 ord max på 10 sekunder. Altså max 25 ord på 10 sekunder. 50 ord på 20 sekunder, eller godt 37 ord på 15 sekunder. Så kan I selv gange op og ned, efter hvor meget det er, I har at gøre godt med. Her har vi så slet ikke taget højde for start og slut med musik, intro osv., eller effekter, hvis der skal det i, eller hvis der skal bare sådan noget som en stilhed eller en pause ind i en tekst, hvilket altså også er en fantastisk ting i forhold til forståelsen. Tænk bare på, når I får en skideball af konen, en talestrøm, hvad ville en pause have gjort der? Derfor, tæl ord, når I sidder med kunden, max 25 ord i et radiospot på 10 sekunder. Det var tip nummer 2. Jeg håber, vi høres ved på en eller anden måde. Hej.